Vi har oplevet, at det har givet meget luft. Vi har haft nogen, der har haft brug for lige at komme og sige godnat til sin mand her, eller at der er nogen, der kommer hver dag på besøg. Vi har også haft andre, hvor de har en pause fra hinanden i et par dage, eller skal afsted på et kursus i en weekend. Og så er mand eller kone her og har en god oplevelse også. Faktisk også en oplevelse af at komme på ferie. Og vi prøver så vidt muligt at hjælpe dem. Der kan være nogle små detaljer, som er vigtige, som vil man have sinde på sin ostemad, eller har man brug for en særlig måde at hjælpe sit tøjet på, så kigger vi på det. Og det kan også være, at vi kan få øje på, om der kunne være nogle hjælpemidler eller nogle andre ting, der er brug for, når man kommer hjem, som kan gøre hverdagen lettere for den, der er derhjemme, og når de skal hjem og have deres fællesliv igen.